Det var min kone, der sagde i morges, der er havnens dag. Skal vi ikke tage afsted? Så sagde jeg jo. Jeg synes, det er skønt, og jeg synes, det er nogle rigtig søde folk, der er her til at fremvise. Jeg er ved at sejle i en lille jolle med en til den, der sejler derude. Det var super sjovt. Du har prøvet hoppebog, var den sjov? Og hvad med skattejakken? Den var også sjov. Ej, det har været rigtig fint. Vi skal jo sejle lidt senere også. Det bliver meget spændende. Har havnen sagt, at jeg har lyst til at prøve noget mere? Kom igen. Ja. Min mand har meldt sig ind i sejlklubben hernede. Så det må man sige. Vi vil gerne prøve at komme ud og sejle og sådan noget. Hvis man vil bo et fedt sted, så bliver der nødt til at være havudsigt. Den er ikke længere end det.